Hej børn, og velkommen til endnu en spændende julevideo. Wow! Hov, vent, vi kan jo ikke starte nu. Så er vi kraftedeme ved at være der. Børn, der er sket den uheldige ting er, at jeg begynder at leve tør for idéer at lave på YouTube. Så nede i kommentaren, så skriv nogle idéer til, hvad jeg kan lave. Og helst noget, der faktisk giver mening, jeg laver. Jeg kan prøve at lave en ret, ligesom piger laver. Et eller andet ligesom det, ikke? Jeg glæder mig til at læse jeres totalt relevante kommentarer, ligesom I altid gør. Og selvfølgelig at smide et like og det der fis, det gider jeg ikke sige igen. Børn, i dag der skal vi lave en lille sjov juleleg. Men før det bliver lidt mere julet, så vil jeg lige først fortælle, at HOLD SÅ GIVET MIT FUCKING TILBAGE IGEN! Har der givet mit fucking nissehu tilbage igen, guys? Fucking Gucci, eller hvad? Må se, jeg selv gjort lidt Gucci også. Udover det, så skal vi altså lige have lidt julekalenderhygge. Jeg gider ikke til åben 4 julekalender. Så jeg har simpelthen været så kreativ at bare tage den her. Den der. Og i dag, gutter, der er det en stor love. Det er den 16. december. Er det ikke det? Det er den 16. december i dag. Det vil sige, at vi kan åbne en rigtig fed, stor, grim love. Skal vi bare gå til den? Ja, det skal vi da. Wow! Ej, fuck, jeg elsker dem der. Vi har simpelthen fået en Kinder Country, og jeg sværger jer, at det her er det bedste Kinder, der findes i verden. Hvorfor er der kun to af dem? Fucking lortekalender, man. Sådan, børn. Så var det det. Tak fordi I så med. Okay. Nu er det sådan, at jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle lave i dag. Og så kom jeg i tanke om i går, da jeg lå ned. Jeg tænkte, ej, det må man altså ikke. Så tænkte jeg nemlig, at vi kunne lave sådan en rigtig sjov leg. Mig og min kammerat Rune, vi engang lavede. Den leg, der går ud på, at man skal tage et navn, for eksempel et fornavn som Morten. Og så skal man bytte de første fire bogstaver ud med fuck. Så tænkte jeg, for at gøre lidt relevant for jer børn, så tænker jeg, at det jeg vil gøre, det var, at jeg vil bruge YouTubers navn og ødelægge dem fuldstændig. Altså, hvad fanden kan der gå galt ved det? Udover alt. Så jeg har skrevet nogle navne ned her. Nu er det sådan, at jeg har nogle venner, så jeg bruger egentlig bare deres navn. Og så laver vi simpelthen bare en sjov leg med det. Så lad os komme i gang. Hold stille mig. Fuck, det er mig. Moller. Fucker. Guldborg. Fuckborg. Dværggrisene. Fuckgrisene. Champion.dk. Fuck Høn.dk. Logge an. Fuck an. Josefine SFX. Fuck fine SFX. MDM Mart. Fuck alt Ritz. Rockvi. Fucky. Jeg kunne nævne flere YouTuber, men jeg gider ikke godt at have 15 år. Det bliver eddermane træls. Så det jeg gør nu, det er, at jeg vil håndplukke en af mine bestemte seere. For nu er det sådan, at jeg streamer rigtig meget her for tiden, børn. Det burde jeg også vide efterhånden. Så jeg er fine mennesker, der har været inde i streamen her. Jeg vil nu officielt sige en af jeres navn på i den her sjove leg og sådan noget. Jeg tænker, at det er en god måde at inkludere mine sejbørn på. Hvad ved jeg? Jeg er YouTuber. Så den kommer her. Knud Knud. Fuck Knud. Hold nu op. Hvad? Og med det børn, så var det sådan set den video. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det var sjovt det at lige prøve. Så hvis I synes, det var eventuelt var lidt sjovt, så må I faktisk gerne skrive ned i kommentaren. Og husk at lade sådan en rigtig, rigtig nice like, fordi hvis et like er godt, så bliver jeg faktisk så glad, at jeg måske springer i luften. Og så er der sådan bare sådan... Så er det bare Morten over det hele. Og så husk selvfølgelig også at subscribe til min kanal, hvis I kunne tænke flere helt fuldstændig fucked up videoer, som handler om noget fuldstændig fucked up. Og så ses vi simpelthen i min næste video, børn.
Hvis vi gør det, så er jeg sikkert blevet spist af en løve. Det kræver så, at jeg kommer ud og rejse, det må jeg ikke på grund af Mette Frederiksen. Men jeg finder sikkert en måde alligevel. Jeg har en skrål, så skal jeg måske grave et hul eller sådan noget. Ved du hvad, vi ses, hej! Man kan investere aktier i øl. Den vil jeg sikkert være god til.